I dag skal vi lave hakkebøffer. Og det er jo lidt af en kunst. For hakkekød skal jo være gennemstegt, men samtidig så vil vi også gerne have det saftigt, når vi spiser det. Så det gælder om at stege det lige tilpas. Jeg har her 500 gram hakket oksekød, og det er oksekød med omkring 10% fedt. For det er nemlig det, der giver den bedste og mest saftige hakkebøf. Der kan jeg få 4 hakkebøffer ud af det. Der er jo stort svind, når man steger kød, så det vil komme ned omkring 100 gram kød per person, når det er færdigt. Og det er det, der passer til en portion. Så skal vi have formet bøfferne og have lavet dem i en tykkelse, så det passer med stegetiden. Hakket dem lidt i overfladen, så de ser pæne ud. Sådan. Trykket dem en lille smule sammen. Stegetiden afhænger jo af, hvor tyk bøffen er. Og det vi har fundet frem til er, at det passer med at have en stegetid på 1 minut for hver millimeter hakkebøffen er tyk. Det virker umiddelbart af meget, men så er man sikker på, at kødet er gennemstegt, når det er færdigt. Kødet skal så krydres med salt og peber på begge sider, inden det bliver stegt på panden. Og det vil jeg gøre nu. Hakkebøfferne får lidt salt og lidt peber. Panden her er der 2 teskefulde fedtstof på, og det er en blanding af smør og olie, fordi det stegeteknisk er godt, og fordi det passer i smag til hakkebøfferne. Det er næsten bruset af, og det er ved at blive gyldent, så er panden varm nok. Og det kan vi høre, om den er, når vi lægger kødet på, for det skal nemlig sige lyde, og det gør det. De her hakkebøffer, de er ca. 1,5 cm i tykkelsen, og de skal så stege 7 minutter på hver side, og jeg sætter minuturet, så de kan blive vendt. Man behøver kun at vende dem én gang. Så sagde uret til, og bøfferne skal vendes. Jeg har skruet lidt ned for panden, mens bøfferne er stegt, fordi ellers får de for meget varme. Men man skal passe på ikke at skrue så langt ned, så de koger i stedet for at stege. Der skal stadigvæk være lyd, og fedtstoffet skal syde omkring bøfferne, mens de steger. Og så skal de have de 7 minutter på den anden side, så har de nemlig fået 15 minutter, svarende til 15 mm, som bøfferne er tykke. Så er hakkebøfferne stegt. Vi kan tage dem af. Lad os se, hvordan bøffen ser ud indeni. Saftig, fin, en anelse rosa indeni, og det er også acceptabelt.